I denne video skal vi høre omkring 1. verdenskrig, og det vi skal igennem det er krigens forløb, herunder Vestfronten, Østfronten, krigen til en verdenskrig, krigen til søs, USA erklærer krig mod Tyskland og Rusland, slutter fred med Tyskland og afslutning på krigen. Derudover skal vi også ind omkring Danmarks rolle under krigen, om Danmark var neutral, og så på det her kort, der kan vi se, hvilke fronter der var under 1. verdenskrig. Herover der har vi Østfronten, og herover der har vi Vestfronten. Og især det her, det er Tysklands angreb, det er Frankrigs angreb, der møder Rusland. Vestfronten. Den 1. verdenskrig begyndte helt efter planen. 1 million gråuniformede tyske soldater blev støvet sammen i 6.480 jernbanetog på stationer over hele Tyskland. Med 3 minutters mellemrum begyndte togene at køre mod den belgiske grænse. Længere mod syd stod franske soldater i blå uniformer klar til at invadere provinsen Lorraine. I den engelske kanal sejlede engelske tropper til franske havne, hvor 125.000 soldater fra den britiske ekspeditionsstyrke strømmede i land, reddet til at marchere mod øst. Der gik kun 3 uger, inden krigsplanerne slog fejl. Da den første tyske og anden tyske arméer marcherede ind i Belgien, mødte de langt større modstand end forventet. Den britiske hær kæmpede tappert og forsinkede tyskerne i 10 dage i et slag. I 10 dage. Herefter forsinkede den britiske ekspeditionsstyrke, som tyskerne kaldte en lille ussel hær, den første tyske arméer i et slag ved Mons. Den engelske geværild ved Mons var så hurtig og præcis, at tyskerne troede, de blev skudt på med maskingevær. I resten af krigen var ekspeditionsstyrken stolt over at blive kaldt de gamle usling. Mens tyskerne blev forsinket i Belgien, blev franskmændene nedkæmpet i Lorraine. Deres ordre lød på at kæmpe med tempo og mod, men de kunne intet stille op mod maskingeværstillingerne, og 30.000 franske soldater blev marret ned på blot 2 uger. Plan 17 var slået fuldstændig fejl. Men også tyskernes invasion af Frankrig mislykkedes. I øst angreb den russiske hær nemlig tidligere end forventet. Derfor måtte den tyske hærfører von Moltke tvunget til at sende nogle af sine soldater til Østfronten. Dette betød, at han havde færre mænd til angrebet på Frankrig. Samtidig løb den første armé, anført af von Kluck, ind i vanskeligheder. Som vist på kortet her, havde G1 den længste vej igennem Belgien. Soldaterne skulle ofte marchere 50 km om dagen under brændende sol, og da de endelig nåede den franske grænse, var de totalt udmattede. En sidste vanskelighed mødte tyskerne fra en uventet retning. Efter plan 17 var slået fejl, marcherede franske styrker fra Lorraine nordpå for at standse tyskerne. Så de her soldater marcherede herhen, så mødtes de til en kæmpestor kamp ved Marron. Slaget ved Marron varede en uge. Det var et af de største slag i verdenshistorien. 2 millioner mænd kæmpede langs en 240 lang front ved floden. Gradvist drev franskmændene af den britiske ekspeditionsstyrke tyskerne 60 km tilbage til floden Aisne. Her gravede den tyske hær sig ned i skyttegravene og opsatte maskingeværposter for at holde stand. Efterfølgende gravede de franske og tyske og engelske soldater sig ned i skyttegrave. Det kan du se, der er en lang skyttegravslinje her, og frontlinjen hele vejen fra Belgien og ned til Schweiz. Østfronten. Ligesom planerne for Tyskland var slået fejl i vest, således fejlede planerne også i øst. Som beskrevet var den tyske hensigt at slå Frankrig i løbet af 6 uger. Herefter kunne de sende størstedelen af deres styrker mod øst for at nedkæmpe russerne. Da planen blev lavet, troede han ikke, at den tyske hær kunne blive kampklar i løbet af 6 uger, men han havde taget fejl. Det tog kun russerne 10 dage at få 4 af deres hære på march, 2 med retning mod Tyskland og 2 mod retning mod Østrig-Ungarn. Og den linje her, september 1914, vi snakker om, så
så der blev der også udkæmpet et slag her. Den 19. august væltede den første russiske armé ind i Tyskland og vandt et slag ved Gobinin. Samme dag førte general Davout den anden russiske armé ind på tysk territorium. Det så ud til at ville lykkes for russerne. Tyskerne veg tilbage i panik. Aviserne i Frankrig og England lovpriste den russiske damptromle og forudsagde, at det snart ville rulle ind over Berlin. I virkeligheden var den russiske damptromle allerede begyndt at bryde sammen. Den tyske general i øst var fyret, og 2 erfarne generaler, Hindenburg og Ludendorff, blev sendt afsted for at overtage ledelsen. Da de trådte ind på kampscenen, så de, at de 2 russiske arméer var afskåret fra hinanden. Ludendorff udnyttede straks denne svaghed og samlede den tyske armé til at angribe den russiske armé nummer 2 ved Trachtenberg. Efter 5 dages kamp ved Trachtenberg havde russerne mistet 125.000 mænd, og tyskerne havde mistet 13.000. Den russiske general gik ud i skoven og skød sig selv. Efter sejren blev de tyske soldater hurtigt transporteret mod nord for at nedkæmpe den første russiske armé. Den 15. september gik de til angreb, og endnu et forfærdeligt blodbad fandt sted. Selvom russerne havde fået forstærkninger fra Frankrig, trak de sig tilbage i vild panik. Mange druknede, og kun de heldigste nåede tilbage til Rusland i live. I disse to slag døde 100.000 russere. I løbet af en måned var 250.000 russere blevet dræbt. Her ses et kort over kampene under 1. verdenskrig. Og langt de fleste kampe foregik i Europa, men der foregik også kampe både i Afrika, i kolonierne, og søslag i Sydamerika, og over i Asien foregik der også kampe. Nu skal vi se en video omkring en fransk fæstning, Verden, i 1916, der angriber Tyskland, nemlig den fæstning. Så det kommer der en video om. Nu ligger vi her ved Verdun i et stort granathul, helt ude foran. Hele tiden, dag og nat, uafbrudt, temmelig kraftig artilleri. Hvis franskmændene angriber, vil vi være de første, der går tabt. Men forhåbentlig forholder franskmændene sig roligt, så længe vi ligger her. Det er et under, vi ikke har haft nogen tab. Hele tiden bliver de døde og sårede forbi os. Der er igen uddelt jernkors og tapperhedsmedaljer. Mig har de ikke anset for, at jeg taber. Slaget ved Verdun 1916. En blodig offensiv, som tyskerne rettede mod en stærkt befæstet fransk garnisonsby. Da slaget begyndte, stod 1 million tyske soldater over for 200.000 franske. Igennem 8 måneder forsøgte tyskerne at indtage fæstningen, men fik kun rykket deres frontlinje 35 km frem. Det samlede tabstal blev på omkring 1 million franske og tyske soldater. Tysklands forsøg på at indtage en Verdun var mislykket. Mens franskmændene og tyskerne slagtede hinanden ved Verdun, begyndte en enorm engelsk hær og flere franske divisioner en offensiv ved floden Somme. Slaget ved Somme blev indledt med 5 dages bombardementer af de tyske skyttegrave. Men tyskerne var klar over, at angrebet ville komme, derfor havde de trukket sig tilbage fra de forreste linjer og forkastet sig i 12 meters dybe sikkerhedsrum. Bombardementerne gjorde derfor kun ringe skade. Generalen Hay troede, at bombardementerne havde svækket de tyske stillinger, og den 1. juli sendte han 200.000 mænd over toppen. På den første dag i slaget ved Somme blev 20.000 engelske soldater dræbt og 35.000 såret, men dette fik ikke generalen til at ændre sin plan. Han gav ordre til flere angreb, men den samme tragiske historie gentog sig hver gang. Trods mange advarsler valgte han også at sende tanks ind i angrebet. 29 brød sammen, inden de endnu havde nået slagmarken, og resten sad fast i mudderet. Efter slaget havde englænderne mistet 620.000 mænd og tyskerne 450.000, og de allierede var kun rykket 15 km frem. Krigen foregik ikke kun i skyttegravskrigene, men den foregik også til luft og til havs, og især under havets overflade blev der udkæmpet store søslag mellem tyske ubåde og allierede skibe.
Denne undervandskrig begyndte i februar 1915, da Tyskland bekendtgjorde, at havnene omkring England blev betragtet som krigszoner. Det betød, at alle skibe, både krigsskibe og handelsskibe, ville blive sænket uden varsel. På den måde ville Tyskland prøve at udsulte englænderne. Den 6. april 1917 fik England, Frankrig og Rusland følgesvend af en ny allieret. De Forenede Stater erklærede krig mod Tyskland. Mange englændere mente, at amerikanerne skulle være gået ind i krigen for længe siden. De talte jo det samme sprog og havde meget til fælles. Amerikanerne var en anden mening. For dem var krigen i Europa en fjern strid, som de ikke ville have en del af. Den amerikanske præsident Wilson havde erklæret USA for en neutralt land, men USA kunne ikke isolere sig fra Europa. USA havde allerede i 1915 været ude for, at 128 amerikanske statsborgere var blevet dræbt, da en tysk ubåd havde nedskudt et passagerskib. Efter dette forlangte mange amerikanere, at USA skulle gå ind i krigen mod Tyskland. De antityske følelser havde fået tyskerne til at indstille ubådenes angreb i næsten et år. Men i 1917 erklærede Tyskland, at de tyske ubåde havde ordret til at sænke alle skibene uanset nationalitet, der sejlede i engelsk farvand. På 8 uger blev 8 amerikanske skibe sænket. USA protesterede kraftigt, men ubådene fortsatte med at angribe på de amerikanske både. Da nyheden om Zimmermann-telegrammet blev kendt, mistede den amerikanske præsident den sidste rest af sin tålmodighed. Arthur Zimmer, den tyske udenrigsminister, havde sendt et telegram til en af sine agenter i Mexico. Heri foreslog han, at Mexico skulle lave en alliance med Tyskland, så hvis amerikanerne gik ind i krigen, kunne mexikanerne angribe amerikanerne fra syd. Dette var dråben for den amerikanske præsident, og han erklærede hermed tyskerne krig. Men amerikanerne var ikke klar til at gå ind i kampen med det samme. Deres våbenstyrker skulle gøres større, våbnene skulle fremstilles, og der skulle bygges skibe til at transportere tropper og forsyninger over Atlanterhavet. Alt dette ville tage mange måneder. Tyskland skulle sætte ind for at vinde kampen, inden amerikanerne ankom. I 1917 opstod der revolution i Rusland, og det fik Tyskland en mulighed for at vinde krigen. Revolutionen i Tyskland var begyndt allerede før USA gik ind i krigen. Folket brød sig ikke om zar Nikolaj den anden og hans regime. I februar 19 udbrød der strejke og oprør. Efter mange måneder blev den nye leder Vladimir Lenin, og efter kun få dage ved magten bekendtgjorde han, at Rusland ville slutte fred med Tyskland. Tyskland kunne nu koncentrere sine tropper på Vestfronten. I løbet af 7 måneder havde de allierede fået en magtfuld ny partner og mistet den gamle. Tidligt i 1917 var Tyskland tæt på at vinde krigen takket være deres ubåde. Alene i april havde de sunket næsten 1 million tons skibsforsendelse. 1 ud af 4 skib, som forlod en engelsk havn, vendte aldrig tilbage. I slutningen af april var der kun 6 ugers forsyninger af fødevarer tilbage i landet. Englands bådechef udtalte, at det er umuligt for os at fortsætte krigen, hvis tabene forbliver i denne størrelsesorden. Situationen blev reddet af Englands nye premierminister David George, som introducerede konvojsystemet. Handelsskibene skulle nu sejle i store grupper beskyttet af den kongelige marine. Det nye system blev indledt allerede i maj og havde omgående virkning. Fra da af blev kun 1 ud af 100 skibe, som forlod engelsk havn, sunket af ubåde. Konvojsystemet havde frelst England fra hungersnød. Den 3. marts 1918 underskrev tyskerne og russerne en fredstraktat. Krigen på Vestfronten var officielt slut. Den tyske hær, som havde slået Rusland, blev nu sendt til Vestfronten. 1 million soldater, 3.000 store kanoner ankom der til i foråret i 1918. Nu var den tyske hær langt stærkere end de allierede, og meget tydede på, at den tyske soldater kunne vinde krigen fra Tyskland. Den 21. marts 1918 var den dag general Ludendorff valgte til sit storangreb. Før daggry brød 6.000 store kanoner ud i et knusende bombardement, som varede i 5 timer. Dødbringende snapsegas